Kort tid efter, at kampen her på Hancock Arena, vores første kamp her i første division, hvor vi møder Esbjerg og taber med 2-0, så skal vi lige have en kommentar fra kampens spiller, Jakob Vetter. Og Jakob, først og fremmest tillykke med kampens titel, men det er selvfølgelig ikke det, du tænker på nu jo. Nej, jeg har godt nok hele aften sej i dag. Det blev lidt noget en rodet start, hvor vi kommer alt for hurtigt bagud, og så... Jamen, vi sidder der ikke i duellerne i starten de første halve time, og, men efter det synes vi, at vi er fint med. Men selvfølgelig de er også foran og stiller sig lidt ned. Altså, vi har jo chancen til at score, men det var ikke godt i dag. Og hvis vi kigger sådan på niveauet i forhold til Esbjerg og dem, vi kender, som vi mødte sidste år i første division, kan man så mærke, at fysik og så videre, at de lige en tand over, eller hvad? Nej, egentlig ikke. Altså, vi var der bare ikke fra starten i dag, og det skal ikke være en undskyldning, det skal vi gøre bedre til næste gang på onsdag. Og det må vi tage med. Jeg føler ikke, de var stærke eller bedre end dem sidste år. Så. Hvis vi kigger på anden halvleg, så må man sige, at vi har jo en 2-3 store chancer, som vi umiddelbart burde score på, og så kan det lige pludselig blive en helt anden kamp jo. Ja, hvis vi har scoret der til 2-1, jeg tror, vi har de redde to på stregen, så kunne det selvfølgelig være en helt anden kamp, men det må vi gå hjem og træne på træningsbanen mere effektivt. Det skal vi være ind i felterne i hvert fald. Og grunden til, at I ikke kommer ud sådan med 180, har du nogen forklaring på det? Nej, det er der ikke rigtig nogen forklaring på. Altså, det må jo være individuelt. Jeg føler ikke, vi fik ikke siddet ordentligt tæt på den, og de fik fornemt omstillinger. Vi fik fornemt omstillinger imod os, og så blev vi straffet to gange. Og så kan man sige, så er det godt, at kampene ligger så tæt, når man har tabt i dag, umiddelbart. Så kommer der en ny kamp på onsdag i Silkeborg, så kigger man fremad jo. Ja, det er dejligt, at der er en ny kamp lige om lidt, så vi må hjem og kigge på kampen, og så skal vi være klar på onsdag mod Silkeborg, der er et godt spillende hold. Tak for det her, Jakob. Selv tak.